Dette program indeholder en opskrift på flamberet stavefejl med Britannia-sauce og Feedpix. Satan altså. Ikke igen. Hvordan skal jeg komme for sent? Jeg har holdt med cirkuselefanter. Cirkuselefanter? Ja. Det som om. Nå, kom nu. Måske var det for. Altså, jeg er altså ikke en dyrekspert. Velkommen endnu en gang tilbage til denne musicals arrangerede podcast. Og jeg er som altid, eller som oftest, flankeret af Osvald, min medvært. Velkommen til. Hej. Hvordan har du det i dag? Så godt som altid, kan man sige. Ja, du har simpelthen haft en god dag i dag. Det har. I dag er vi ledsaget af Olivia og Liva. Hvis vi introducerer os selv, eller? Ja, Ja, I to debutanter simpelthen. Ja. Mm. Jamen, jeg hedder Olivia. Jeg har ikke helt andet at sige. Jo, Nej. det er mit første år på musicalen. Fedt. Au. Ja, jeg hedder Liva. Jeg er 17. Det er også mit første år her på musicalen, men jeg har noget erfaring fra tidligere projekter. Ja. Så. Okay. Så ja, og det vi skal snakke om i dag, det er sådan, hvad er en god musical? Sådan, hvad skal den indeholde, for at den bliver rigtig interessant at se på? Og det kunne lede mig frem til at spørge jer, sådan, når I er inde og se en teaterforestilling eller en musical, hvad plejer I så tit at lægge mærke til, for at I synes, at det sådan bliver rigtig godt? Skal jeg bare starte? Det må du gerne. Jeg lægger meget mærke til sådan kostymer. Mm. Sådan, hvis der er gjort noget ud af kostymerne, eller hvis de bare er blevet bedt om at tage sort på, for eksempel. Ja. Og sådan, det der foregår i baggrunden, så det ikke bare er sådan et par blomster og ja, en busk. Ja. Ikke? Det er vigtigt det der med, at der ligesom er en scene. Ja. Og så lægger jeg også mærke til skuespillet. Mm. Så specielt det der med kostymer, det kan give sådan en effekt på, at en forestilling bliver god, og også med skuespillet, for at det bliver interessant at se på, ja. Ja, hvad med dig, Liva? Altså, jeg tænker meget tit over det der med sådan kropssprog, hvordan sådan skuespilleren sådan gør det. Fordi nogle gange kan du jo godt gøre det sådan meget, jeg har lyst til at sige, hvordan du også vil gøre det i hverdagen, men når du står på scenen, så bliver det jo meget tit sådan noget med, hvis du gør det, du normalvis vil reagere ved, så bliver det meget stillestående eller meget monoton på en eller anden måde, så det bliver meget sådan ensigt. Der sker ikke rigtig noget på scenen, man skal være Okay. meget åben i sine fakter, når man sådan Ja, er på scenen, fordi ellers så synes jeg godt, så synes jeg personligt selv i hvert fald, at det kan blive ret kedeligt, det der med sådan noget. ja, Altså, der er en eller anden, der bare står og siger et eller andet, i stedet for rent faktisk at sådan virkelig vise sin mimik, også med kroppen, ud over bare, hvordan der stemme lyder, om de er vrede, eller om de er ked af det, Ja. eller om de er lalala. Mm-hmm. Så udtryksniveau og kropssprog kan Ja. altså også have en Fordi effekt. det hjælper også publikum med at leve meget ind i deres karakter, altså i personen på scenens karakter også. Så det får et bedre indblik på karakteren på en eller anden måde. Så Ja. gør, at det bliver nemmere for dem at følge med i stykket og leve ind i det, synes jeg selv. Yes, okay. Men ellers i forhold til de andre år på den her musical, som I har set, hvad var det så, I synes, der var fedt? Jeg synes, det var meget fedt med... Altså, jeg har selvfølgelig kun set sidste års, ikke? Mm. Men jeg synes, det var meget fedt med, at der var sådan nogle personaliteter, der dominerede, og så var der nogle personaliteter, der ligesom holdt sig tilbage. Ja, Og det synes jeg var fedt. yes. Altså, nogle gange det der med, at også, nu går jeg bare på en eller anden eksempel, scenografien tit, altså Ja. sådan det der med, at der virkelig også, for eksempel i dansene og i sangene, synes jeg det er meget fedt det der med, at der virkelig bliver gjort noget ud af, hvis sangen for eksempel ikke er så rolig, men måske er mere sådan hyped, at der bliver meget mere med sådan flashlights og sådan noget. Ja. Det giver for eksempel også en stemning til sangen og til det, der foregår på scenen. Og hvis det er en mere rolig sang for eksempel, at det så skifter lige så stille, det med lidt frem og tilbage, for eksempel farver eller sådan noget. Jeg kan huske det fra min søsters for eksempel, den der det modsatte. Ja. Det var, jeg husker ikke, det er ikke som, at der var sådan specielt meget sådan vilde faktor og så videre i forhold til Saras sang samme år. Ja. Som var meget sådan vild og mange forskellige farver, især meget blåt, kan jeg huske, det blinkede Ja. meget. Okay. Det synes jeg giver en vis stemning til sangene, hvilket jeg synes var meget fedt, at man kan sådan variere med det, og så lave noget scenografi på den måde. Okay. Også. Ja.
Så det med scenografien og lyset kan også give sådan en kraftig effekt på, at det bliver en god musical. Var det også noget, du lagde særlig meget mærke til? Ja, og så også en ting, jeg lagde mærke til, var, at sangvalget passede virkelig godt til det, der skete igen. Ja. Noget af det, du også sagde. Ja. Altså, ja. Sangvalg er også meget vigtigt. Ja, i forhold til, hvad sangen handler om, sådan så man kan stemme det overens med, hvad ens egen musical skal handle om og sådan noget. Ja. Så har jeg også et spørgsmål. Hvordan kan sådan en karakter være ligesom godt skrevet og bygget op, for at det ligesom går i hånd med sådan en god musical, for det til at være en bedre musical? Altså for mig er det meget vigtigt, at ens karakter ligesom har en baggrund. At det ikke bare er sådan, jamen det her er min karakter, hun er det, og hun hedder det her. Der skal være en baggrund, der leder til hendes historie. Og vi laver også meget til øvelser, noget med karakterbygning og sådan. Ja. Altså jeg synes sådan noget, altså kan være fedt det her med, jeg har altid, det lærte jeg også på efterskolen, som jeg jo lige kom fra sidste år, at man skal prøve for eksempel at lave en playliste, eller lave et eller andet, der minder om din karakter, så for eksempel du kan høre en masse sange, der giver en vibe fra den her karakter, så det kan være, hvis du have en hund, din karakter er virkelig selvsikker, så hører du nogle af de der lidt mere poweragtige sange, der virkelig viser sådan. Ja. Eller hvis du er sådan en lidt mere tilbagetrukken, så hører du måske mere stille musik, fordi så kommer du også ind i karakteren. Det var sådan noget, vi gjorde i hvert fald på min teaterlinje, inden for eksempel forestillinger og sådan noget, så var det sådan noget, så kunne man høre sin playlist, så kunne man lave de her opgaver, eller tegne en baggrund, man troede, sådan, så skulle man tegne den familie, eller hvad man kom fra baggrund, eller hvad man... Okay. Det ene, det andet, det tredje. Det synes jeg var meget fedt, og det synes jeg også selv tilbage fra dengang virker ret godt. Ja. Så det der er min fornemmelse, det er, at når man skal lave en karakter, så skal man også opbygge det, som publikum nødvendigvis ikke ser, for at man ligesom kan leve sig bedre ind i det, er min opfattelse i hvert fald. Ja. Ja. Og vi fik jo også prikket lidt til før i forhold til scenografier, fordi at, så vidt jeg er orienteret i hvert fald, så nogle musicals bruger det, eller lægger meget vægt på det, og andre måske lader sig mere styre af måske nogle andre ting. Men jeg kan godt høre jer i forhold til scenografi. Hvad synes I er vigtigt på det punkt for, at det bliver en god musical? Du tænker sådan kulisser og sådan noget, eller hvad tænker Ja, du for på eksempel. scenografi? Ja. Hvordan scenen ser ud og er bygget og sådan. Altså jeg tror faktisk ikke, man nødvendigvis altid tænker så meget over scenografi, og man tænker mere over, hvordan en skuespiller er. Men det gør virkelig noget, og man tænker virkelig ikke over det måske som dem, der skal finde på stykket, eller dem, der sidder og laver stykket. Men når man sidder og ser det, så giver det virkelig en stemning. Det kan godt være, at det bare er et eller andet lille bord, eller en eller anden lille et eller andet. Men den kan faktisk virkelig gøre noget, hvis du virkelig får den udnyttet på scenen, så den ikke bare står der. Altså sådan, så jo mere du udnytter din kulisse, det får også, altså det giver også publikum et billede af, hvor er vi, så vi ikke bare står på en eller anden tom scene, hvor publikum selv kan tænke, nå, nu er vi her, fordi det ender bare med at få publikum til sådan lidt af mistråden, eller til tråden i det. Okay. Det er jeg meget enig i. Okay. Og nu har vi jo allerede snakket sådan lidt om vores musical i forhold til andre musicals, og hvad der gør dem gode og sådan noget. Og det leder mig lidt frem til at spørge jer, sådan, hvad ser I frem til ved den her musical, og hvilke detaljer synes I bliver godt, eller som I glæder jer til at vise for publikum? Altså personligt synes jeg, at dansen i år er sådan virkelig fantastisk. Ja, uden at spoil for meget selvfølgelig. Shout out to Laurie. We love her. Ja. Men ja, og igen sangvalget. Det er også blevet virkelig godt. Ja. Har du en god klassiker? Yes. Det der med, hvis der skulle gå noget galt i et musical, hvad har I så af idéer til, hvad man kan gøre for, at det stadig bliver ordentligt, og for at publikum synes, det bliver en succes? Improviser. Det er det eneste. Ja. Altså helt generelt, det allerbedste råd er, lad være at gå i stå. Det er ligegyldigt, om det er skuespil, musik, hvad det er. Lad være at gå i stå, eller sige den samme replik igen. Bare prøv et eller andet, bare sådan, på en eller anden måde. Få sagt noget nyt, bare videre. Fordi hvis du går i stå, så bliver det jo lige pludselig tydeligt på scenen, at der bare intet sker. Ja. Noget, der Jeg kan i hvert fald huske, at jeg så på et eller andet tidspunkt en eller anden, jeg kan ikke huske, om det var sidste år, eller det var en anden teaterstykke, jeg så, hvor der var 5 sekunder stillhed, fordi dem, der skulle sige deres replik, lidt glemte deres replik, og der ikke rigtig var noget, der supplerede for det. Og det opdager man jo i forhold til, hvis du bare improviserer et eller andet hurtigt, eller en af dine andre kammerater fra teater bare hurtigt siger et eller andet nyt, så vi kommer videre. Ja. Ja, Det noget, synes der jeg også, er vigtigt. noget, der også er meget vigtigt, er, at vi backer hinanden op, og ikke bare står sådan, du skal sige det her. Og i stedet for, når man ved, hvad den anden person skal sige, så siger man noget, der handler om det, for at komme videre. Ja. Fordi nogle gange, så er det sådan,
Du skal se det her. I stedet for bare at være sådan, okay, yes, vi gør det her. Okay, ja. Og så kan jeg faktisk også godt lige spørge for sjov. Når I har set nogle professionelle musicals eller teaterstykker, har I så lagt mærke til noget, som måske virkede som en fejl eller en improvisation? Egentlig ikke. Altså, jeg har selv lavet fejl, hvor jeg var sådan, okay, alle opdagede det der. Men egentlig, så har jeg ikke. Okay. Nej. Ja. Jeg synes heller ikke, at jeg på den måde har lagt mærke til. Jeg har hørt fra mange professionelle, hvor de har lavet en eller anden fejl, Ja. hvor jeg bare tænkte, var det virkelig en fejl? Altså, jeg har både hørt det fra vores egen lærer, men også generelt fra andre skuespillere. Min faste er jo skuespiller. Ja. Så der har jeg jo også hørt fra hende, at hun har lavet masser af fejl på scenen eller sådan noget, hvor det slet ikke er blevet opdaget, fordi man bare laver det der, som jeg også sagde før. Ja. Prøver at komme videre, eller så er det en af dine kammerater lige siger en anden replik, der virker i samme emne, og så kommer I stadig videre i manuskriptet. Ja, uden at det okay. fuck det hele op, så det hele bliver freestyle. Ja. Og det kan også være svært. Om ikke andet, så I er jo rigtig glade for at se musicals og teaterforestillinger, af min fornemmelse. Og det er jo noget, I rigtig godt kan lide. Ja. Så der er jo mange gode historier at dele på det punkt. Og efter en kort reklamepause, så vender vi tilbage med en quiz. Og ikke en hvilken som helst quiz. Heller ikke den, som vi har kørt de andre episoder. Så det skal blive spændende at se. Vi ses efter reklamepausen. Wallah, hvad sker der, man? Mit navn det er Isrum, og jeg tjener på denne dønner-restaurant. Ja, og jeg vil bare sige, vi chopper penge lige så meget som vi chopper kødet, kebabkødet. Wallah, der er kunder. Nej, jeg gør rigtig god til Hvordan sker den? Vi skal bare have brugt de to. Ja, selvfølgelig, prinsesse. Lige her. Bordet. Jeg tjekker på vores køkken. Altså, han lugter også lidt af hash. Ja, selvfølgelig. Vi er jo i Tjostrup. Der lugter altså også ret meget af vape. Ja, surprise. Hvad kunne I tjekke jer med? Altså, hvad har I med? Vi har grillet vape med popsmag. Og så har vi også en smule stegt snus med skunk. Jeg tror bare, vi nøjes med en 2 gange kebab. Selvfølgelig, de skal få mashallah. Hvor lang tid vil der cirka gå? 5 minutter eller sådan noget, prinsesse. Det lyder sørme dejligt. Shut up med min prinsesse. Ja, hvor lækkert. Sådan gør du kunder tilfredse. De elsker vores mad. Vi elsker at lave mad til dem. Så tak fordi I så med. Og kom ned til Tjostrup Døner Kebab. Så er vi tilbage igen efter den korte reklamepause, og vi er stadig ledsaget af de to debutanter Olivia og Liva. Og nu er det tiden kommet til, at vi skal udsætte dem for en lille quiz. Og modsat de andre gange, hvor det var en quiz, hvor man skulle gætte gamle musicalnumre ud fra et halvt sekund, det vælger vi at lade være med til de her to, i og med, at det er deres første år på musicalholdet, så derfor er det ikke helt fair. Til gengæld har vi forberedt en... Jeg mener, det er 10 spørgsmål, som I så skal svare på omkring denne musical, sådan så I kan blive lidt klogere på, hvad det er, I har meldt jer til. Så skal vi ikke bare komme i gang? Der kommer 3 svarmuligheder, og så er det jo så en af dem, som er den rigtige, som I så skal gætte. Okay, og så gælder det selvfølgelig om at få flest rigtige. Sidste år var der sange, som var genkendelige for den yngre generation. Blandt andet Billie Eilish, klassikeren Ocean Eyes. Hvem af disse 3 var ikke med til at synge den? A. Sif, B. Alma, C. Cornelia. Ja. Det er simpelthen svar. Ja. Det er rigtigt. Ja. Hvor mange af eleverne i år er debutanter? Som betyder? Første gang I er med. 6, 8 eller 10? Okay. Dig, mig, Frida, Emma. Det er ikke Trines første år. Sorry, Trine. Trine, det er hendes tredje, tror jeg hører fra Alma. Så det er måske kun... Men kan Nå, du sige... vi skal have svar. Kan du sige svarmulighederne igen, tak? 6, 8 eller 10? Så er det 8. Jeg tror, det er 6. Ja, I skal være enige.
Okay, jeg går med dit godt, og vi siger 8. 8. Er det jeres endelige svar? Det er forkert. Det er 6. Nå. Ja. Ja, hvad ved jeg? Jeg Jeg er kan ikke i hvert fald mellem 2 mangler jeg. Mig. Hvor mange sider bestod sidste års manus af? Er det A 34, B 56 eller C 98? Se, der tror jeg, det er 98. Jeg synes, jeg husker fra min søsters manus, at det var 56. Skål med dig. Men Det er jeres endelige svar. jeg ved ikke, om jeg tog ord på min egen intuition. Ja. Og efter deres to ansigter, hvis jeg skal dømme ud fra det, så ved jeg heller ikke, om jeg tog ord på, om det er Vi siger 56. 56. Det er forkert. Det var C 98. Jeg tror, vi går med min fra nu af. Ja. Som sagt, Okay. jeg dømte ikke rigtig. Det er helt fair. Hvilke af disse sange var med i musicalen Evighedens Teater? Dans Macabre af Ghost, Power to the People af John Lennon, eller Alle veje fører til Rom af Von Dy. I hvad for en teater? I musicalen, der hed Evighedens Teater. Det var den for 2 år siden, ikke? Det er dig. Hvad var det for nogle sange, du sagde? Dans Macabre, Power to the People, eller Alle veje fører til Rom. Jeg har en godt Det var, feeling om så det er en af dem, der har været med, og en af dem, der ikke har været med. En af dem, der har været med. Jeg tror, det er nummer 2. Fordi den tredje, du sagde, den var med sidste år. Ja. Så jeg tror, det er den, du sagde som nummer 2. Den der. Var det Power to the People? Power to the People, ja. Ja, det tror jeg er Power to the People. Det er forkert. Det går rigtig godt. Det var Dans Macabre af Ghost. Det er fint. Det kan jeg Godt comeback. ikke huske. Ja. Hvor mange billetter solgte vi cirka sidste år? 600, 1400 eller 2300? Jeg ved ikke, hvorfor vi skal. Jeg tror, at det er 1400, men jeg ved ikke, hvad det er. Tal lidt højere, hvad siger I? Nej. God. Okay. Ja, skal vi sige 1400, tror Det er det, jeg. vi siger. 1400? Det er ikke 1400. Det kan Osvald kan ikke lyve, så det er ikke 1400. Jeg kan sagtens løbe. Det kan du tydeligvis ikke. Det er... Også fordi vi skal være neutrale i ansigtet. Det er ikke kun 600. Og han Jeg ved, det ikke kun er 600, for det kan jeg huske, Laura. Det må være det med 2000. 2300. Det er også rigtigt. Se, jeg vidste, at man må stole på og kigge på en, der ikke kan lyve derovre. Ja. Hvem var instruktøren på musicalen, da Laura i sin tid var elev? Var det A. Mia Lyne? Var det B. Ulla Jensen? Eller var det C. Leonardo DiCaprio? Der står Ulla Jessen. Ulla Jensen. Ulla. Ja, det må være Ulla, fordi jeg kan huske, at Laura forklarede det der med, at Det er hun var Ulla. virkelig fucking gammel der. Så Det er Ulla. Det er Ulla. det Jeg ved må ikke, stadig have været Ulla. Ulla. på det Ulla Jessen. tidspunkt, Det er rigtigt. Hvad serverer vi hvert år for pensionisterne, der besøger os? Lavkage, lasagne eller linser? Det kunne jo ikke være lidt så. Jeg tror sgu også, det er linse. Men på samme tid, det kunne også godt være lavkage. Jeg tror ikke på, at det er lasagne. Det tror jeg virkelig heller ikke på. Det lyder virkelig usandsynligt. Men nu judger jeg igen på den, der ikke kan lyve. Og nu har jeg lyst til at sige lasagne. Lasagne? Det har jeg lyst til at sige nu, fordi nu er jeg judger på Men folk, der ikke kan lyve derovre. det er et svært spørgsmål. Vi siger... Skal vi sige lasagne? Jeg synes bare, det virker cool. Altså, så mener du sådan til forestillingen, eller hvor du tænker, altså når I siger servere for de ældre? Det er fordi, vi har sådan et princip med, i pausen, så serverer vi det her til pensionisterne under en forestilling. Som, I så er det, pausen. nej, så er det ikke lasagne. Det tror jeg det er heller fedt ikke at på. spise. Det kunne godt være linser, det er sådan meget gammel dags ting. Men Skal vi sige linser? Bare for et svar, så det ikke bliver for lang tid. Linser? Ja. Det er forkert. Nej, Det er lavkage. Han kan ikke holde masken. Det var det, jeg Det vidste. er lavkage. Det er jo ikke lasagne. Ja, ja. Det står også Det på står det. stadig og... Ej, gør det. Ja, det gør det. Ja. Hvem sang Aladdin-klassikeren En ven som mig sidste år? Var det A. Freja, B. Gabia eller alle? Eller C. Alle. Ej, jeg troede, det var sådan. Var det ikke alle sådan, jeg synes, der er rigtig mange, der kan dansen på den der... Udefra... Altså, nu dømmer jeg ud fra flere gange, hvor vi for eksempel, hvis vi har siddet og bliver klaveret efter sang eller sådan noget, og har
spillet et eller andet. Det synes jeg, der er rigtig mange, der enten har spurgt, om det kunne være den sang, eller har danset med. Jeg har for eksempel både set Alma og Rebecca danse med på dansen, så Okay. derfor tænker jeg, at det har været en alle. Ja. Det er også en god intuition at have for det alle. Ja. Og så er det det aller sidste spørgsmål. Hvor mange var vi til sidste års musical? 17. 14, 13 eller 17? 17. 17? Du var meget hurtigt til det, så jeg tror næsten det. Jamen, det er forkert. Nej, det er Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvor mange I fik rigtigt. Det kan grafikken fortælle jer lige her. Og ja, det var den her quiz. Og nu kommer der så endnu en reklamepause, inden at vi runder af bagefter. Ganske kort. Hvad er klokken? Den er 6:07. Er du også træt af folk, der konstant ikke tænker på andet end... Hey, hvad synes du, der var mest? Det ved jeg godt nok ikke. Fordi så har jeg det perfekte til dig. Det kaldes 6-7-piller. Hold i kæft! Og så tager man en pille af dem, og så kan du ikke høre, når folk siger det mere til dig. Lad mig lige vise dig det. Hvad siger du? Så tag en pille om dagen, og det gør ikke noget med få undtagelser. Så om ugen, så tager du bare cirka 6-7 piller. Så er vi ved at nå til vejs ende ved dagens afsnit, hvor vi har besøg af debutanterne Olivia og Liva efter denne korte reklamepause. Og som altid, at vi nu kommet til tidspunktet, hvor vi skal have anbefalinger. Ja, og vi kan jo starte med dig, Olivia. Ja, jeg anbefaler højt at enten se i biografen, eller bare derhjemme, når man sidder. Wicked, fordi at den har nogle rigtig gode sange. Eller The Wizard of Oz, hvilket Wicked er sådan lidt det samme. Ja. Fordi den har en god baggrundshistorie, og igen nogle gode numre. Ja. Og rigtig gode skuespillere. Okay. Så det vil sige Wicked. Og The Wizard of Oz. Ja. Nogle musicals, som er blevet lavet for ganske nylig. Eller hvad? Wicked er, Wizard of Oz er fra lang tid siden. Okay, så... Men det er stadig en klassiker, Yeah. så vi det kan fornemme. Ja. Så kommer vi til dig, Liva. Ja. Mm? Altså, I må gerne cringe. I don't care. På Disney Plus, Descendants, altså den film, der er lavet med 3 forskellige film. Jeg synes det fra... Jeg har en barndom, der er meget baseret på Disney. Og jeg synes det er meget fedt det der med at kunne se mange af de tidligere karakterer i for eksempel en ny generation. Det er jo for eksempel, at så ser man for eksempel The Evil Queen fra Snehvide datter eller en eller anden, og det synes jeg bare er meget fedt, fordi alle karakterer et eller andet sted har en eller anden dyb mening af et eller andet, fordi Disney altid har lavet det der med at virkelig gå i dybde med deres karakterer, hvilket jeg synes er rigtig fedt. Så derfor synes jeg, at det er en klar anbefaling. Ja. Okay, fedt. Så Descendants, alle filmene. Yeah. Hvor mange der så er blevet lavet? Der er 3 film, ja. Ikke The Eller de originale er 3. Ja, det er en anbefaling fra Liva. Så kommer vi til mig, og jeg anbefaler en gyserfilm den her gang. Og det er simpelthen The Shining, som på dansk hedder Ondskabens Hotel. Og generelt så plejer jeg ikke at være synderlig meget til gyserfilm, men der er The Shining, eller Ondskabens Hotel, en undtagelse. Fordi at det, jeg synes er fascinerende ved den, det er, at det er en meget gammel film. Den er helt tilbage fra, jeg mener det er 80-70'erne cirka. Og det var før man havde redskaber til at kunne redigere med, og havde special effects og sådan noget. Og alligevel, så synes jeg virkelig, at det er sindssygt kreativt lavet. Fordi at i filmen, så ser man en masse spøgelser og gennemganger på sådan et hotel, hvor der er folk, der er flyttet ind i. Og det er virkelig uhyggeligt, og det er utrolig sindssygt godt lavet for så mange år siden, at man har været så kreativ. Så det er min anbefaling, fordi jeg synes, det er imponerende lavet. The Shining, Ondskabens Hotel.
Ja. Så er det til mig, og jeg vil nok anbefale en af mine yndlingsfilm, som hedder Bullet Train. Den er fra 2022. Det handler om en masse snigmordere på et tog, og den er bare pissegrineren. Den er meget sådan voldelig, så pas lige på, hvis jeg siger meget voldelig og meget sådan voksenhumor, men den er mega, mega sjov. En af mine yndlingsfilm nogensinde, bare fordi den er så sjov. Også lidt dyb også. Godt plot. Okay. Så Bullet Train er anbefaling fra Osvald. Således var det fra dagens afsnit. Tusind tak til jer, Liva og Olivia, og tusind tak til dig, Osvald, for at være med, som altid. Også tak til dig for at være med. Selv tak, ja. Og ja, så var det simpelthen det for dagens afsnit. Vi ses næste gang. Hej.